Er du sikker på, at det er en god idé, Frank? Selvfølgelig er det. Ejsa, det her er vores hovedcomputer. Den plejer ikke at ryge sådan. Der var nogen, der hackede sig ind i den i morges. Så gik sikkerhedsalarmen i gang, og elevatoren gik i stå. Hovedcomputer operationel. Men den eksploderede først, da Frank forsøgte at reparere den. Elevatorfunktion Med en hammer. genoprettet. Hey, ikke dårligt. Jeg prøver at finde ud af, hvem der hackede den. Øj, hvis du får problemer, så kan jeg hjælpe dig. Jeg ved alt om computer. Computer. Ja, computer. Ned i kælderen. Det her er vores kælder. Jeg viser dig rundt. Derinde hos Chuck ansøger man om køretøjer. Når man er ny, må man kun få én slags bil. Men hvis du er skræt til dit arbejde, kan du få en masse forskellige slags. Er det rigtigt? Hvor mange slags har du, Frank? Vi må hellere gå videre nu. Elevatoren op til det rum er defekt. Chuck siger, at det er for vores egen sikkerheds skyld, fordi der bor et monster deroppe. Haha. Et monster. Ja! Bare det ikke spiser mig. Rolig, Frank. Hvad er der bag ved denne dør? Det kommer vi tilbage til. Det er noget helt særligt. Kom, lad os finde en uniform til dig. Der var en levering her til morgen, så der må være en i sted. Da jeg begyndte, der skulle jeg bruge en uniform, der havde været brugt af en anden betjent. Jeg så ret godt ud i en kjole. Kig i de kasser. Hvorfor skal man selv samle alle sine møbler nu til dags? Hey, det ser godt ud. Nu hvor du har en uniform, så vil jeg vise dig det særlige sted. Det er tilsynskontoret. Jeg håber, at Ellie er der. Ellie! Denne vej, Chase. Vær så god. Kommunikator tilsluttet. Opdaterer. 1% færdig. Fremgangsbjælker. Hey Frank, en eller anden bliver nødt til at vække inspektøren. Jeg arbejder alt Jeg for vækker ham ikke. Så fyrer han mig bare igen. Jeg havde alligevel ikke lyst til at høre om Rex Fury-sagen. Har du stadig nøglen til hans kontor? Den er lige her i min hånd, ikke? Nej. Nå, så har jeg tabt den. 100% færdig. Jeg hjælper dig med at finde den. Jo før inspektøren vågner, jo hurtigere kan jeg komme i gang med noget rigtigt politiarbejde. Tak. Hey Chase, du har fået gang i din kommunikator. Ja, men nu skal jeg hjælpe Frank med at finde en nøgle, han har tabt. Ingen problemer. Jeg har opdateret softwaren på din kommunikator og aktiveret dens scanner. På skærmen kan du se ting, som du ellers ikke ville kunne se. Spøgelser for eksempel. Det var jo dit eget spejlbillede, Frank. Tak, Ellie. Jeg glemmer aldrig hans underlige udstående øjne. Hvis du leder efter donuts, så er de på inspektørens kontor. Eller det var de. Vil du vække inspektøren? Okay, når du har gjort det, har jeg en bikube, der trænger til at blive banket med en kæp. Det vil jeg gøre. Jeg har prøvet det før. Jeg troede godt nok, at... Hey, du fandt den! Du får lov til at vække ham. Jeg har noget vigtigt arbejde. Så skal der spilles computer. Woohoo! Kom nu. Du har en briefing. Vågn op. Er du klar til at fange nogle forbrydere, Chase? Husk nu, at selvom der er en forbrydelse i gang, skal vi stadig køre fornuftigt. Selvfølgelig. Den sidste, der når frem, skal købe alle inspektørens donuts i en måned.
Okay, Chase. Jeg har opdateret din kommunikator igen og tændt for navigationssystemet. Så kan du finde rundt i Lego City. Jeg har markeret Cherry Tree Banken på den med et politiskilt. Helt perfekt! Nu skal du bare følge den grønne linje, så kommer du lige derhen. Chase! Ja, honey. Jeg kørte forkert! Kan vi ikke aflyse det der væddemål? Hvad var det, der ramte mig? Jeg trænger til at ligge ned. Vi ses på den anden side, Martin. Stop! I lovens navn! Det vil du ikke slippe afsted med. Slynglerne styrer byen nu. Ikke ret meget længere. Chase, kan du give mig en opdatering? Ja, jeg har lige arresteret chaufføren for røveriet. Flot arbejde! Og godt tegnet, for vi er lige her fra nogen i nærheden af den røde café. De så en klovn kravle op på taget. Det er måske en af vores bøller. Enten det, udlægger jeg et barns fødselsdagsfest. Jeg er på vej. Hvor kører jeg nu af min politifløjte? Et blæs i den burde kunne stoppe trafikken for mig. Så bliver jeg nødt til at tale med mennesker. Det er garanteret, fordi at Dunby så mig tage den sidste donut i morges. Mand, nu degraderer han mig garanteret. Tag lidt forståelse, mand. Hvis inspektøren opdager, at jeg lå dig komme forbi, ender jeg som færdselsbetjent. Jeg kan ikke engang køre bil. Undskyld. Du må vente. Jeg kan ikke lade dig komme forbi. Hey, jeg er blevet sat til at bevogte broen, mens de arbejder på jernbanen. Ingen får lov til at komme over. Hvad har jeg gjort, siden jeg er blevet sendt herud? Så bliver jeg nødt til at tale med mennesker. Det er garanteret, fordi at Dunby så mig tage den sidste donut i morges. Mand, nu degraderer han mig garanteret. Ha' lidt forståelse, mand. Hvis inspektøren opdager, at jeg lå dig komme forbi, ender jeg som færdselsbetjent. Jeg kan ikke engang køre bil. Wow! Det er lige gået op for mig, at jeg altid kan få fat i en isbil. Undskyld mig. Det er en nødsituation. Undskyld. Du må vente. Jeg kan ikke lade dig komme forbi. Jeg ved, hvor stor den er. Det kunne godt fungere.
Undskyld mig. Politiarbejde. Det er altså ikke min skyld. Nej, kom nu. Jeg kommer tilbage senere med information om mit forsikringsselskab. Der kommer en fugle. Hallo alle sammen. Må jeg bede om jeres opmærksomhed? Er der nogen her, der er en bankrøverklovn? Okay. Jeg regnede heller ikke med, at det ville være så nemt. Jeg må hellere kontakte Ellie. Ellie, der er ikke nogen klovn heroppe. Bare rolig. Jeg har lige opdateret softwaren på din kommunikatorscanner. Se dig omkring fra restaurantens tag med den, så viser den dig alle de mulige røver i nærheden. Og hvad så? Så arresterer du dem. Jeg har så meget at gøre i det. Lad os pynte lidt på det her kedelige grå sted. Det var meget bedre. Smukt! Altså, hvis jeg selv skal sige det. Jeg er godt nok rejst langt bare for at vande en eller anden fremmeds planter. Der fik du mig næsten, makker. Na. Hvad laver du dernede? Kan du ikke hoppe så højt? Vi ses. Hey Hans, hvorfor klatrer du ikke op ad den her bønnestage? Ups, undskyld. Nu ødelagde jeg den. Kom ud med poterne i vejret. Altså. Stop! I lovens navn! Du fanger mig aldrig. Hold op med at løbe efter mig. Jeg er en uskyldig klovn. Stop! I lovens navn!
Okay. Vi kan gøre det her på den nemme måde, eller på den hårde måde. Jeg snupper den nemme måde. Jeg hørte en af de andre fyre sige, at hvis røveriet gik galt, så ville han hoppe ombord på et fragtskib. Så får jeg så en pæn sjæle nu? Ja da. Wow, det var virkelig den nemme måde. Cirkuset må virkelig være på spanden. Chase, har du fundet røveren? Wow, din timing er forbløffende. Ja. Jeg er nødt til at åbne her. Jeg kan vide, om jeg kan bruge den. Bare et lille stykke af der. Ingen af de her fyre ligner en, der hedder Barry. Måske er der en klokke, jeg skal ringe med. En gong-gong. Det er endnu bedre end en klokke. Se dybt ind i dig selv for at finde dit skjulte potentiale, og du vil triumfere over dine fjender. Du kan selvfølgelig også bare smide med dem. Lad os se, hvad du kan, Chase. Au! Ikke dårligt. Lad os prøve at gøre det lidt sværere. Altså. Du er nådesløs. Det må gøre nas. Det klarede du nemt, Chase. Denne gang er det måske ikke lige så heldigt. Tøm dit sind, ligesom du ville med en radiator, før du skifter den ud. Sådan! Han kommer til at gå sjovt i morgen. Det var bedre. Uha. Jeg håber, du er god til at lægge arm. Dine bevægelser skal flyde som vand igennem din vige skovrør. Det bliver grimt i morgen. Prøv at smide dem ind i den. Nu er du ved at have lært det. Pas med en til. Jeg kan ikke holde ud og sige mere. Det gør for ondt. Au! Så jeg kunne mærke det. Fyrene klædt i brug er lidt svære at få ned med nakken. Husk, en rejse på 10.000 mil begynder med et enkelt opkald til et rejsemål. Så er det sidste runde, Chase. Mark. Kom nu. Ikke dårligt. Kom nu. Pas med en til. Chase, har du fundet røveren? Wow, din timing er forbløffende. Ja, han er taget til fange. Det ser ud til, en af de andre røvere er på havnen. Vil du også arrestere ham? Lad mig lige tjekke min kalender. Slå på tråden, når du har ham. Politiarbejde.
Undskyld mig. Politiarbejde. Hey, Det er en nødsituation.
Det var mærkeligt. Jeg føler mig ikke lettere. Det er garanteret på grund af de småkager, jeg spiste i raketten. Det gjorde ikke lige så ondt, som jeg havde regnet med. Selvom det gør det nok, når jeg rammer jorden. Rex, du er okay? Ja, men lige om lidt er du
ikke okay. Er du vanvittig? Vi falder imod den sikre død. Damerne først. Fang ham, drenge! Hey, hold op med at smide folk efter mig. Jeg er blevet opmærksom på, at I tog desværre stadig er i et stykke. Men det glæder mig at kunne meddele, at jeg ikke tror, det vil være tilfældet i særlig lang tid. Hold op. Men bare rolig, alle de vigtige personer er i sikkerhed her hos mig i kommandomodulet, sammen med milliarder af guldsten. Så det er i virkeligheden bare en lille forhindring, en mindre ulejlighed. Helt ærligt, lad være med at kaste med kroppe. Når kommandomodulet lander sikkert på jorden, begynder jeg forfra. Jeg vil samle mine midler og genopbygge mit imperium et andet sted. Og derefter vil jeg til intet gøre Lego City. Og jeg vil lade Natalia se mig gøre det. Hovedtur! Chase! Natalia, er du okay? Hvor er du? Hvad? Den anden person på linjen har mistet forbindelsen og rammer jorden om 3 minutter. Læg venligst røret på og prøv igen. Natalia! Vi kan ikke nå faldskærmsudløseren! Undskyld mig. Var der nu...